har aldrig set så smukt et hus i hele mit liv. 450 kvadratmeter, det er jo for stort. Forskellen på at bo sammen og ikke bo sammen, det er, at man kan mærke hinanden, man kan se hinanden, man kan høre hinanden. Ja, eller også bliver man et lille menneske at bo småt. 2 blocks from the subway. Vi skal da bo sammen med nogle mennesker, der kan stimulere os. Vi skal bo sammen med nogle fantastiske mennesker, skal vi ikke? Jeg ved ikke, hvad der vil. Anna, glem det. Jeg skal ikke bo i noget kollektiv, det skal jeg altså ikke. Det er sgu en morsom tanke at bo sammen med jer. Har du nogen penge? I Danmark? Nå, altså, ja, selvfølgelig. Jeg har I lavet nogle regler for huset? Der er ikke nogen regler endnu. Eller vi vil gerne bidrage med det. Vi har rigtig mange erfaringer. Det er godt. Hvad? Folk bliver irriteret på, men det er min udstråling. Jeg forstår det ikke. Jeg stemmer på dig. Et kollektiv, og vi skal kunne rumme alle sider af hinandens liv, er det ikke?